Vi kunne også tage en, jeg tror vi kunne få noget god trafik på noget, hvad hedder det, Warhammer faktisk. Op til at det nye Warhammer. Det tror jeg også, du skal regne med. Så, og det tror jeg ikke, så skal det heller være det nye. Ja, men det kommer først en gang hen mod vinteren, eller hen mod jul, tror jeg. Ja. Så, men det her er også min plan, at jeg skal have det at lave et let's play med en af fraktionerne. De nye fraktioner, højst sandsynligt den, der er sådan lidt af Eastern Europe. Vil du være russer, siger du? Jeg ved ikke, de er jo ikke russer. Shoot them! Det synes jeg er unfair, det der. Hvorfor? Hvad er unfair? At du skød før mig. Det er fordi mine kanoner er bedre. Du har Armstrong guns, det har jeg sgu da også. Nu er bare bedre. Det var måske på det, jeg ved ikke. Du er jo upgrade man. Upgrade man. Jeg har ikke grund til mere, så kunne jeg lige så godt bruge nogle penge på det. Yeah. Au, det gør Nas det der. Løb. Hvad gør Nas? Løb i røvhullet. Oh yes. Ja, jeg tror du vinder kanonfight her. Har du ikke ramt en af mine kanoner? Nej. Nej, jeg har nakket cruisen ombord på den. Ja, det er lidt spændigt tænder. Kom så, få et godt hit. Uff. Min kanon er ikke så glad. Jeg tror, dine står bedre end mine. One more time. Music got it better with me. Prøv lige noget af, men altså det her det er jo ret nemt. Du kører, nu bliver jeg nødt til at presse, fordi ellers så... så går det helt galt, det her. Det kommer det til at gøre anyways. Still has all my cannons! Okay. Løb i numse huller. Det virkede ikke. Kom nu, inspire lortet. Nå, det er lige. Yadiki! Come on, man! Løb nu ind i position med jer, noobs! Løj, min hest. Min heste, de er bare døde. Jeg kiggede en gang derovre. Jeg havde travlt med noget andet. Min heste, de er bare slagtet. Men de der Yaiki, de er jo bedre mod heste. Uha, nu bliver jeg nødt til at gøre et eller andet her. Hvordan? Jeg kan ikke huske, om man kan skyde over sit light infantry det her, faktisk. Jeg husker det ikke sådan. Nej, så prøver jeg at være lidt dum, at jeg stiller den her. Jeg har på fornemmelsen, at der er en eller anden general, der bliver slagtet lidt midt af mit artilleri. Det er også bliver nakket. Har du håndgranater? Nej. Har du? Det er bare fordi, okay, det er det mod, jeg spiller med, der ødelægger spillets lyd. Jeg gør CPS fire. I have no clue. Turn around, shoot!
Okay, hvordan kan dine kanoner vinde over mit kavaleri? Vi har lavet shrapnel, men de taber. Og godt vendt dit kæfte, eller mod mit kæf. Gå nu ud af det der lort der. Det skyder på min... Nej. Jeg skyder bare. What's going on? Jeg forstår ikke, hvorfor de ikke skyder de her. Ellen! Så er det meningen, I skal skyde på dem. Ja, når de står i en vild fire, så kan man ikke... Lol, nu løber jeg ind foran mine egen mænd. Bare var nede. Jeg taber igen. Øb nu i numsehuller. Yes, jeg ved det. Kom nu. Få nu lettet røven. Løb! Det var det fight her. Det er bare at sørge for ens units, de gider bevæge sig. Jeg, Siri, jeg vil ikke snakke med dig. Hvad vil du gerne løbe til? Jeg vil gerne snakke med dig. Get back. Okay. Kom nu. Det var godt, du ikke havde opdaget de her mænd, der var kommet tilbage der. Hov. Hvordan fanden kan du skyde helt dernede fra? Det er bare linjeinfanterister, du skyder. Jeg spiller bare min ammunition på nogen, der flygter der. Det her er din kanon, der er. Det er altså sådan en balance. A whole unit has fallen to the enemy. lad os se. Ja. Det kan slet ikke betale, så de der special units der, de er ikke noget værd. Lad mig se, rækkevidde, hvor det er 100. Hvorfor? Okay. Så mine skirmishers, som jeg troede havde længere rækkevidde, har faktisk kortere rækkevidde. Interessant. De skyder bare bedre. Det går, at det er sådan nogle matchlock kishi, så det går bare, de bare, de var heller ikke særlig dyre. Så det er fint nok. Come at me, bro. Ja, men jeg har også tænkt mig, at jeg skal bare ligesom... hvad er det her gang battle? Hvad er det for noget?
Ganbade, det er Suicide Charge. Hvor skyder mine ikke igen? Skyd på dem! Engage the enemy! Hvorfor skyder I ikke? Hvorfor skyder mine mænd ikke? Der er en dum bakke i vejen. Jeg kan sgu da se dig. Gang battle. Batman, fight you bastards! Okay. Retarderet idiot, skyd derned. Okay, englænderne er idioter. Har du engelske tropper? Ja, jeg har engelske tropper. De løber bare ind i din dødslinje. Ja, jeg har tabt. Fuck you, asshole! Fucking amatører, mand. De stod klar til at skyde på dig, mens du krydser vandet. Står de bare kigger på dig? Ja, det er totalt dumt. Det er de der bakker, tror jeg. Jeg ved det ikke, mine. Jeg kan ikke forbi. Det er lige meget. I skal fucking skyde, når jeg beder dem om det. Ja, jeg gider ikke engang gemme den der. Jeg synes, du er dum, det er det. Axel. Hvad siger du? Du er dum. Nej.